Hvad sker der? Er I klar? Ja! Hej, velkommen til Manus Brudkrab. Ja. Vi spiller bare en helt normal kamp, og ja, Griezmann han har bolden. Han spiller ham til Sanchez. Fucking fint mål, mand. Richardson spiller den til Jesus Navas. Nej, det gjorde han ikke. Spiller den til Griezmann. Så spiller den videre til Iniesta. Lille bum. Nakker ham lige ved en Ronaldo shot. Som har lavet Iniesta. Og det fører vi lige pludselig 2-0 efter 14 minutter. Så det er pisse godt. Men ja. Lang tid siden jeg har lagt noget på min YouTube kanal, men det er fordi jeg gider ikke rigtig lave noget, når det ikke er next gen jeg har. Så det er ikke så fedt. Så ja. Og min elgato den lægger lidt, men det, jeg ved godt hvorfor, det er fordi kablerne de ligger lidt fucking skævt, så jeg skal lige rette det lidt og sådan noget, men jeg kan lige så godt sige, at anden halvleg den kommer ikke fordi, at der er fucket op til, fordi kablerne de ligger sådan der, så bare lige sådan I ved det, så desværre, men ja, det var fucking noget lort, men ja, men lad os fucking gå ind i kampen, og jeg fører 2-0, og jeg synes selv, jeg har fucking meget spillet, men Krat han har også mange chancer. Sådan, nogenlunde, men ja. Så ja. Men er der får vi så frispark med Iniesta, og jeg troede jeg ville skyde med Sanchez, men det gjorde jeg ikke, og så skød jeg med Iniesta, og det blev bare noget fucking lort, så ja. Men her, der lægger det sig igen, men der får Iniesta bolden, og han får den videre til Griezmann. Griezmann han er jo pissegod til indlæg og sådan noget, så hvorfor ikke bare lægge den lige ind i panden af Neymar, så skål, så er sgu mål. Men ja, der kom jeg så på en 3-0 endda, så ja. Og jeg kan også godt sige, at der kommer snart sådan en anden versus Manus igen. På måske en uge eller to. Vi skal lige redigere det og sådan noget, men ja. Det kommer der snart, så jeg synes, altså jeg tror, altså alle dem jeg kender der har set, de synes i hvert fald den er pisse godt redigeret og sjov og sådan noget, så ja. Men ja, her der får vi så straffe og gul kort til Zabaleta, men det kan så sige, der er jo også straffe, så der flækker mig lige med Zabaleta, så. Men jeg tænkte, fordi at Neymar har skåret mange mål, og det her Courtois, han har slet ikke scoret, og så tænkte jeg, hvor fuck vil bare skyde med Courtois. Og ja, hvis jeg skal tage straffen fremover, han bankede det pisse ind, men ja, nu er der ikke mere optagelse desværre, men der kommer lidt lige det var ikke coins, så hvis der kommer, lad mig sige, 5 likes, lad os sige 7 likes, så kommer der en ny en, hvor jeg måske spiller sådan en 100 på Witcher og sådan lidt, men ja. Jeg må meget gerne subscribe og skrive ned i kommentarerne, hvis der er noget, jeg skal gøre bedre med min redigering og sådan noget, men ja.